Hej alle sammen og velkommen til. Vi sidder på Qcraft med FLS. Woo! Ja, og jeg sidder så med, hvad det hedder, festaben. Fordi det er jo ligesom, ja. Ja, it's Party Monkey. The Party Monkey. I'm sitting here with the Party Monkey. Ja, a very nice Party Monkey. Jeg laver armor til os. Ja, det er den. Og okay, vores det er diamond generator. Hvad siger du? Diamond generatoren er ovenpå. Så ved I det. Okay. Der ligger armor hen, hvis du kommer ind og hapser det. Okay, jeg kommer og hapser det nu. Haps. Tak. Og mad skal vi også have. Og så, hvem går efter at komme på... Det tror jeg gør. Husk at du kan... Jon, kom lige her. Eller fisk, Jon. Skal lige hurtigt, bare kalde mig Jon. Jon, du kan bare komme ind her. Prøv at kigge her. Husk den her taktik her. Lige op. Bum! Nå ja, man kan lige bum glasset og så... Sådan der var den. Jeg skal lige have et sværd her. Jeg bygger med nogle... Så er der også iron generator herinde. Okay, super. 2 iron generator på den map her. Ja. Yeah. Okay. Der er sådan en guld generator nedenunder. Okay, har du noget iron, så jeg kan lave blocks? Det har vi brug for nemlig. Så jeg kommer ind på midten, og jeg hopper ind på midten, ikke? Og så beskytter du. Vi skal lige have bygget nok lidt. Okay, det har det med. Super. Du læser mine tanker. Det ved jeg godt. Det er sådan noget, jeg har lært i skolen, ikke? Ja. Det er sådan... Det er sådan, der var i første klasse, ikke? Og så sagde min lærer til mig, hvad med jeg lærer dig at læse tanker og sådan noget, ikke? Og så sagde jeg bare sådan, hvorfor ikke? Og så... Gjorde det og bare. så sagde hun bare, at jeg skulle have sådan nogle specielle briller på, ikke? Og jeg til en brilleab, og så... Og så lige så var det bare en festab. Ja, og så dropper jeg det der med at læse tanker, fordi der er nogen, der har nogle vimmelige tanker. Og så... Ja, okay. Wow, det var troll det der, nå. Det ved du. Nej. Diamonds! Diamonds! Jeg kan slet ikke komme derop. Woo! Sådan der var den. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg startede ud med nogle... Hvad? Jeg startede ud med gulerødder. Det er 1,9 det her, så det er funny det her. Det glemmer vi faktisk. Det virker. Vi skal nok lige have beskyttet vores æg lidt bedre. Ja, ikke? Men jeg tænker, hvad med et skjold eller sådan noget? Kan man lave det? Nej, men mindre de har op, så man kan købe det. Hvis jeg vil få rammen og sådan der var det. Det håber jeg egentlig, at de har. Ja, det kunne faktisk ret nice, hvis de har gjort det. Jeg begynder lige at mine. Kan du lige tage de 5 diamonds, og så lige opgradere den en gang? Jeg hopper inde på midten. Så jeg har det, men så husk lige at mine ud, så der ikke kommer nogen over til at se. Jeg har desværre ikke nogen pickaxe. Nå, okay, jeg gør det bare så. Men diamond generatoren er sat i gang i produktionen nu. Okay, super. Så det er meget godt. Okay, jeg kan ikke lige være inde på midten her. Sådan der. Så skynd dig. Kom tilbage. Ja, jeg kommer tilbage nu. Jeg er nede for 10 diamonds. Okay, så. Tager lige 11 diamonds. Det er rigtig godt. Bare lad mig dø. Jeg troede lige, der stod, at det var overset. Okay, vi skal lige passe på det. De begynder at bygge sådan for siden af. Puha. Ja, beskytter jeg lige så Nej. Jeg skal ikke dø med diamonds. Okay, han er inde. Han er inde? Shit. Ja, jeg slog ham ud over. Godt. Det er rigtigt, nu skal jeg lige slå det der til. Okay. Og det er ikke options, så... Okay. Jeg prøver lige om jeg kan nå at få bygget... Eller smadret den her. Eller egentlig skulle jeg lige være fræk og prøve, om jeg kan smadre deres æg. Prøv det. Orange, de er allerede døde. Rip orange. Det var hurtigt. Nå, men så kan vi lige loote deres lige hurtigt. Okay. Jeg laver en chest. Ja, og de har slet ikke fået sat noget i gang endnu. Det giver meget god mening egentlig, nu man tænker over det. Jeg ved ikke. Jeg cutter lige her. Jon. Cutter? Cutter brown. Ja. Okay. Jeg har lidt diamonds i jern her. Okay, jeg har lidt Jeg tænker, skal vi bare gå efter obsidian nu? Oh shit. Ja, det tænker jeg også. Det er det bedste i hvert fald. Og så kan vi måske, jeg ved ikke helt om vi skal bygge en bro indover. Sådan der, så var stammen generator 2. Fedt. Så kan vi få noget rigtig nice. Fedt mand, spag. Fedt mand, spa. Spar.
Men hvad gør vi? Hvad er taktikken? Hvad siger vi? Vi skal isolere os fra omverdenen. Ja. Nu når vi har jeg kunne gå ind på midten og hente diamonds, hvis det skulle være. Ja, super. Okay, det gør jeg. Ja, gør det. Eller jeg ved ikke, bygger du ind over, eller hvordan? Nej, jeg bygger mig bare direkte over. Men jeg har sat en kiste. Ja, så, der smed jeg lige mit stof ind også. Og der er en lille bloks her, jo. Hvis der. Eller Jamen, jeg har 2 stacks. Okay, super. Jeg går lige den der. Vi har 7 diamonds. Så vi skal bare opgradere diamond generatoren. Skal jeg se. Hvad kan man få her? Jeg skal have stone sword. Har du stone sword? Ja, jeg har et stone sword. Okay. Hvad koster det at opgradere den? 10 diamonds. Okay. Jeg går lige op og loote for diamonds her. Går det dem på midten? Altså, jeg har 9 diamonds nu. Wow. 10 lige om lidt. Men jeg tænker at opgradere guldgeneratoren herinde. Jeg vil gøre det på Farnø først. Ja, det synes jeg også. Og ved det, nu kan vi snart opgradere diamond generatoren igen jo. For der er 12 diamonds deri, tror jeg nok. Hvor høj er den her? Den er lidt... vi skal lige lade den højeste level. Kan du der? Vi har da ikke startet sådan en guldgenerator. Har vi ikke? Nej. Sådan. Hvor mange diamonds har du? Hva? What? Virker den ikke? Når det koster 10 guld at opgradere. Ja, du får lige det her guld her. Men hvad med diamonds? Du får lige de her diamonds her. Sådan, nu kan vi opgradere vores diamond generator. Jeps. Og bum. Er den fuld level? Ja, den er fully upgraded nu. Nu begynder vi at isolere os, jo, tænker jeg. Vent lige lidt. Okay. Der kommer en. Der kommer en bjørn. En fjende er det mere. Jeg skræmte ham væk, men jeg ramte ham ikke engang en eneste gang. What? Okay, 10 guld. What? 10 diamonds, okay. Det tænker jeg lige, det gør vi lige. Så. Okay, lad os kigge her. Jeg har lavet 11 diamonds igen. Jeg har 18. Det går helt vildt hurtigt nu. Okay, og så skal vi, det vigtigste er i hvert fald en bue, vil jeg sige. Så vi kan skyde ned. Okay, 25 diamonds. Jeg dræber en, og han siger ikke er der ikke endnu. Det er der ikke mere. Sådan. Jeg laver altså nej, han troller mig. Lad være. Jeg laver lige en bue. Bum, bum, bum. Okay, jeg er efter ham, Og punch. Skal man huske. Lol, man kan lave man kan lave slowness arrows. Seriøst? Ja. Og spectral arrows. Arrow. What nu er gul elimineret. Sådan, det skal jeg næsten prøve. What for cool? Okay, jeg har lidt over 20 diamonds. Nu kommer jeg hjem. Okay. Der er en, der kommer over til os. Jeg kan se dig. Holy moly. Ej, jeg vil han ikke døde. Jeg hopper. Jo, han døde så. Så mere. Jeg har 6 diamonds på mig. What? Nice egentlig, de har fået gjort det. Det er bare fedt, men også for skjold, som du sagde før. Ja, det kunne faktisk være cool. Ja, jeg kan godt bygge sådan op. Skal se, vi skal begynde at flade noget obsidian. Ja, vores gold generator er snart i fuld opgraderet. Og så skal vi lave en secret test et eller andet sted. Okay, den er opgraderet fuldt. Hvor mange diamonds har du? 30. Okay, så kan du godt gøre det. Jeg har en bue nu, der kommer ind. Shit, jeg glemte det der med mile. Så skal du huske at der er det der. Jo, jeg har på 5. Okay, det er fint. Okay. Husk at der er det der, hvad det hedder. Attack damage. Nej, attack speed. Ja, det er rigtigt. Det skulle jeg også lige vende mig til. Lidt underligt, men Hops.
De begynder bare at Jeg tagge tror, os at fra det alle handler om, sider. at man lige skal vende sig til det. Ja, faktisk det er okay, det er ikke så galt. Nej. Vi skal lige passe på, at der ikke kommer noget. Sådan. Har du fuld obsidian udenom? Og du Næsten. er bare iron armor, nu jeg var sådan. Ja, rip dig. Ej, jeg skal også lave noget til dig. Jeg går lige op og snupper de der diamonds der. Sådan en obsidian blok mere, så er den isoleret. Okay. Men jeg tænker, jeg isolerer den endnu mere. Ja. Man kan godt lave skjold. For 3 diamonds. Inden under armor. Seriøst? Ja. Jeg har et skjold. Ja! Yeah. Awesome! Kan du lave det til mig? Ja, selvfølgelig. Jeg bare tage det der. Der ligger et bagved dig. Jeg fik et. Så Så skal jeg den her op. kører vi. Så! Nu kører vi på bussen. What, det er ret nice, de har fået gjort det. Skide sejt. Så... Nu skal vi se her. Nu begynder det jo først at blive sjovt. Jeg kan godt lide det, man kan skifte hånden med tingene. Bare totalt spam det. Du. Prøv at komme ud og se mig. Jamen lidt, jeg skal lige have et svær, du. Diamondsvær, og lige Lige Frederik, prøv at vente om. 2 sek. Oh god. Nej, jeg droppede det. Sådan der. Yeah. Okay, vi skal have nogle... Jeg skal lige have nogle diamonds. Ja, jeg skal lige være fuld rustet her. Fuld udrustet, okay. Sådan er jeg fuldt udrustet nu. Noget guld. Noget guld. Nej, det har jeg ikke. Ja. Lidt guld. Men jeg har en... Har du en bue? Husk det. Niks. Husk at lave det. Jeg har ikke Ja, mulighed jeg for skal det. lige have noget guld her. Diamond pickaxe, sådan der. Jeg er fuldstændig stack lige nu. Okay, jeg har ikke nogen golden apples, men udover det. Så vil jeg sige, det går rimelig godt. Nu skal vi også lave ekstra kister jo. Det skal vi huske. Ja, skal vi finde sådan et sted, hvor vi gemmer det hele? Ja. Jeg er lidt irriterende, den der. Op på taget hus eller sådan noget. Ja, ved ikke. det skal være okay. Men hallo, nemt at der... komme til. What? Prøv at se, hvad der er tilbage af spillere. Prøv at se. Wow. En grøn og en grå. Vi kunne næsten bare gå mod dem. Ja, ikke? Ja. Vi har fuld iron. Og den ligger lidt... Måske lige skal have et godt svær begge to. Du har bue, jeg kan svær. Altså, jeg har et sværd nu. Diamond sword. Okay. Men Jeg tænker ikke, vi behøver at vente på mig. Altså mere vente på, at jeg skal have en bue. behøver du ikke det? Så vi ikke bare komme afsted. Jeg har diamond pickaxe. Okay. Grå. Vi skal finde grå, hvor er de henne? Men det er jo... Hvor er grå henne? Nå, nu vil vi prøve at komme ind her. Okay, der er i hvert fald... Jeg tror, der er en grøn derinde på midten der. Golden apples, behøver vi dem? Nej, det tænker jeg ikke. Nej, vi har også sværet. Der er skjoldet, mener du? Ja, skjoldet. Så... Jeg tror, ja, der er en herinde. Er der ikke en inde på midten her? Jo, der er en. Den grøn, er det ikke? De har intet, hvad det hedder... De er ikke så særlig stærkt. Nej. Kom så, Frederik! Hvor tror du, sådan der. Jeg tager det til ikke nu. What? De har ikke noget... Det er allerede taget. Nej, for det her, det kan jeg se. De Nej, har rendet grå. rundt og snyder nu, jo. Det her, det der søg. Okay. Okay, nu skal vi lige passe på her. Ja, nu er mine hen. Typisk. Hvor er jeg lækker? Lækker du også? Det gør jeg også. Oh. Sådan her. Nu kører det igen. Okay, han prøver at komme ind over os. Vi skal passe på, for de har ingenting. Så der. Hvor blev den af? Han er der. Sidste slag, tror jeg. Ja da. Sådan. Godt.
Super. Okay, han blev elimineret. Han nåede ikke at respawn. Så har vi ham den grønne tilbage. Han er derovre. Han går efter vores æg nu. Det kan han godt glemme. Shit, mand. Skal vi skynde os? Ja, han er Det over. er tager lidt skjold væk. Var det ikke ham? Det lignede det der. Jo, han er der. Okay, han er bue. Jeg løber. Ej, han er smart. Nej, det er ikke vores. Han er ikke over for vores ø. Hvor er det, du ser? Nå, der! Har du blokket nok? Nej, jeg har kun 14. Okay, jeg prøver Jeg har bare. 4. Nej, pas på. Nej! Nå, Åh! han bygger mig ud. Han har en bue. Ja, pas lige på. Jeg står her og tænker alle pilene. Bare byg. Ja! Han ramte skjoldet. Nå, Bare jeg byg. kan. Nej, jeg kan ikke bygge. Nå. Pilen ramte skjoldet. Seriøst. Frik. Oh, Ja, procent. jeg har ikke nogen. Vi bliver nødt til at få nogle byggeblokke. Jeg løber lige herover. Kan han nu ikke se mig godt? Der har i hvert fald jern nok. Jamen jeg bygger lige. Måske skal jeg prøve at tage på siden af. Og det lækker. What? Den lækker den så her. Jeg tror det er din skab. Eller din net hedder det. Nå. Men hvad gør vi? Nej, vi kan ikke komme over på orange. Ellers er det eller lilla, for ellers er de sådan connected. Han har set mig nu. Jamen, må ikke skal vi bare prøve at rush ham? Altså. Jamen, det kan ikke. Jeg var lige ved at blive skubbet ud over der. Seriøst? Ja. Okay, jeg connected. Shit, han kommer. Godt så, Frederik. Slå ham ned. Jeg kommer. Jeg tror han ikke skubber ud over. Det kan han jo godt. Ja, det. Ja. Sådan! Ja! GG! Den! Den der 1,9. Jeg vil bare gerne sige, eller vi vil gerne sige farvel, og tak fordi I så med. Ja, og der ligger selvfølgelig link til ham her, men I kender ham nok godt. Så vi ses. Ja. Hej hej.